Hej, vi har lavet en analyse af æresdrab, et alt for kort ægteskab, og den er lavet af Maiken, Sara og Ellen. Artiklen er skrevet med fortællende journalistik, og det betyder, at nyhedshistorien er skrevet som en god historie. Der gøres ikke brug af kildehenvisninger, men der gøres brug af mottoet Show it, don't tell it. Her sættes fokus på detaljebeskrivelser, som vækker interessen hos læseren. Nyhedshistorien fortælles fra en bestemt vinkel, hvilket medfører en subjektivitet og en scenisk fremstilling af historien. Der gøres brug af mange litterære virkemidler, sammensatte ord, adjektiver og dynamiske verber. Præsentationen af artiklen. Æresdrab, et alt for kort ægteskab af Lea Korsgaard og Johanne Pontoppidan Tuxen. Artiklen er som sagt skrevet i fortællende journalistik, hvor kildehenvisninger normalt er få. Vi kan dog ud fra teksten læse, at der er talt med f.eks. bøfhusejere Henriette Jørgensen her, da hendes tanker er nævnt i teksten. Samtidig må forfatteren også enten have snakket med Emals arbejdsgiver eller ham selv. Artiklen har ikke aktualitet, da den er skrevet cirka et halvt år efter hændelsen. Historien bunder i, hvilket kan ses her ved det røde. Historien bunder i research, hvilket nok har taget tid. Væsentligheden og identifikationen er til stede. Vi kan alle identificere os med kærlighed. Det er ikke en sensationel historie, og det er sket før vi kender til fænomenet. Konflikt er der meget af. Vi hører om familiens konflikt, men samtidig kan man også læse og sætte spørgsmålstegn ved, om alting sker godt nok ved politiet, hvilket også kan skabe konflikt mellem læser og politi. Artiklen er skrevet med alvidende tredjepersons fortæller, som vi kan se her, fordi vi kan se, hvad Henriette tænker. Den er også skrevet rapporterende, fordi der er en masse fakta og tidspunkter, som for eksempel her. Historien er fortalt fra parrets side, fordi at der bliver fortalt om Ghazalas flugt og ikke familiens jagt af hende. Og det skaber en implicit subjektivitet, og vi får ligesom medlidenhed med det forelskede par. Der benyttes scenisk fremstilling. Her allerede i starten har vi en beskrivelse af, hvordan de sidder i restauranten. Artiklen starter med at fortælle i nutid heroppe i restauranten, og så sker der et flashback. Så er der et langt flashback, hvor der ligesom fortælles om hele deres kærlighedshistorie, hele deres flugt. Og til sidst kommer vi igen tilbage på bøfhuset, og det bliver altså en rammefortælling. Konklusionen på det hele kommer til sidst, hvor vi får at vide, at retssagen går i gang her, og at Emal overlever skuddene. Der er altså en spændingsopbygning. Forfatterne argumenterer for, at Ghazalas far ikke vil lukke en afghaner ind i familien, og det argumenterer de for ved at sige, at han er en højt respekteret i det dansk-pakistanske samfund. De gør brug af virkemidler som patos, som ses her, for eksempel at hendes ægtemand gennem 1,5 døgn overlever de 2 skud. Der får vi medlidenhed med ham, fordi de kun nåede at være gift i 1,5 døgn. Men også, her, hvor han siger, at han er ulykkeligt forelsket, og at familien ikke kan acceptere, at hun bliver gift med ham. Udover det gør de brug af mange sproglige billeder. Heroppe for eksempel ved salatbaren, her, hvor hun har den højhalsede turkisblå bluse, som giver os ligesom et billede af det, og hun udånder. Hun dør ikke bare, men hun udånder. Og der gørs også brug af sammensatte ord her, som for eksempel narkoluder, som giver en bestemt konnotation til ordet. Ja. Og vurderingen
Afsenderens holdning kommer til syne ved, at der bruges ord med positive konjunktioner, når der taler om parrets kærlighed, og modsat negative konjunktioner, når der tales om familiens jagt af parret. Og derfor kan der godt argumenteres for, at virkeligheden forvrænges. Den fortælles som en god historie, selvom det jo faktisk er en dårlig historie, og journalistikken bliver subjektiv frem for at være objektiv.